Åh gud, nu er Dennis også taget i krig. Ja, men jeg synes også, måske det er også vores tid. Ja, har du set den plakat? Ja, og damerne elsker det. Men jeg gider ikke. Kom nu, vi gør det sammen. Jamen, jeg har ikke lyst til at dø. Damerne elsker det. Damerne. Vi skal have en fjer, begge to. Fordi nogle kyllinger. Er jeg en kylling, fordi jeg ikke tør at gå i krig? Det er du, ja. Jamen, jeg vil ikke dø. Du skal kæmpe. Jamen, Det bliver jeg nødt til. Ellers er jeg ikke rigtige mænd. Pip. Og det er smukt, Marianne. Hej mor og far. Dag, sønner. Hej lillebror, vi har altså besluttet os for noget. Efter meget pres fra omverdenen, så har vi besluttet, at vi går i krig. Børn! Ej, jeg er stolt af jer. Ej, hvor godt. Skide godt. Ja. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Jeg ser fjenden! Fjender!